If you don't have this, you don't have this, but not for rich results and other things. Det, der udvider sætter, det er din søgning på at købe PlayStation 5. Det er det her, der hvor man kan se bedømmelse, antal af anmeldelser, pris og lagerstatus. Derop er kommet ud på en anden måde, og det vil jeg ikke lægge i den her video. Det handler om, det er det, der hedder schema marker, eller struktureret data, som er med til at forklare en crawler, hvordan man ligesom skal forstå hjemmesiden. Og måden man ser, hvordan en struktureret data er sendt op på siden, det er, at man går ind på den her search.google test rich results, og så skriver man simpelthen URL'en på den side, man skal teste. I det her tilfælde har jeg taget den her URL, fordi det var den, der rankede, og havde det her rich result. Det, der så er interessant her, det er de her to produktuddrag, sælger for tanker. Og produktuddrag er den, som giver muligheden for at få de her rich results med. Hvis vi går herind, så kan vi se, at det er sådan en meget struktureret måde at forklare på, hvornår, hvad er det for nogle anmeldelser, længere end, hvad er det for et produkt. Og selvfølgelig også, at det er en salgsside, og den kommer lidt længere ned her. Hvor man kan se offer, pris og data som SKU og GTIN. Og alle de her ting er med til at forklare Google, hvordan skal jeg egentlig forstå den her webshop, og hvordan skal jeg forstå den her side. Så udover at man kan få de her rich results, eller analyseret med, så er man også med til at hjælpe Google med at forstå en side så godt som muligt, og det gør, at man har bedre chance for at rank godt. Tak for det.